Det er blak. Vi laver klar. Okay, vi sidder her og spiser frokost og drikker vand. Og Isabella, hun æder. Og vi æder. Hej. Hej. Jeg har faktisk madpakke med. Og nu kommer Mila. Hej. Und vi sitzt. Jeg er faktisk god til tysk. Vi skal fucking have geografi og tysk nu. Vi er tilbage. Vi skal have den bus. Jeg har vi tager. Hvorfor? Vi tager vinvand. Men det er bare vand her. Det viser, der er kamera, men hun kan ikke se kamera, så det er fedt. Jeg spiser sund mad. Jeg har sgu stadigvæk mad. Det der, det er kraftigt. Det er faktisk lidt sundt. Nej. Jo. Nej. Det er sundere end ikke at spise noget hvidt brød. Det er sundere end det der. Og så. Jeg er sund. Og jeg drikker vand. Varmt vand. Det er lækkert. Og jeg vil drømme så at spise en video. Snakker du slet ikke? Jo, men jeg vil snakke, når jeg spiser mad. Så må vi klippe. Sarah, det skal. Vi laver video. Det er Sarah. Silmild. Man kan kun se dine patter. Det er ikke så. Den skal lidt den. Jeg er så sulten. Den skal lidt den der vej. Sådan. Vi laver. Nej, Sarah! Og så sagde den ene iPhone. Vi laver video. Filmer. Den har en bund. Lad os se. Ej, prøv at nu. Den har en bund. Jeg vil gerne spise den. Må jeg godt få noget? Også mig. Der er pitbull. Der ligger noget der. Du drikker selv. Hvorfor er det mig, du? Jamen for helvede, jeg kan ikke se kameraet. Okay, bare stop lige. Der lugter faktisk af ost i land. Det var ost, der ikke fra det lille. Hej hej. Sig hej hej. Hej. Hvorfor er det mig igen? Jeg kan en skid. Jamen, en, to. Hvad er det for en film? Hvad laver du? Tøp. Prøv at se Emilie, hvor grøn hun er. Emilia. I want to love all the time. Hørte du slet ikke min tale? Jeg har fået Botox i mine læber. Jeg er Amalies mor! Jeg er Amalies mor, og mit navn er sådan rundt. Lige nu der kan man ikke rigtig se, at jeg har fået Botox, fordi det er blevet så personligt og meget, meget normalt. Ej, du kan ikke gøre det med næsten.